nu. Hej! Okay, jeg har tegnet det, som vi har fået i opgaven. Og vi ved godt, hvad vinkel A er. Vinkel A, det står i opgaven, at det er 41,35. Og vi ved også, hvad side A er. 2,20. Og vi ved også, hvad side B er. 2,50. Og vi får også at vide, hvad side C er. 3,35. Og vi kan regne ud, hvad vinkel C er her, på grund af, at en retvinklet trekant, den er altid 90 grader. Og det samme gælder for Q. Så den er, så vinkel C er 90 grader. Og vinkel B kan vi regne ud, da summen af en vinkel i en trekant altid er 180. Så vi kan lige skrive det op sådan her. En trekant. A, B, C. 180 er lige med 41,35 plus 90 plus B. 100 minus 90 minus 41,35 lige med B. Og det er så vinklen. Og så regner man det bare ud, og så B er lige med 48,65. Så det skriver lige her i de andre vinkler. Yes. Og så jeg fortæller lidt om dig, lidt om forholdet mellem trekantene. Da vinklerne i en trekant er altid ens, ved vi, at forholdet er konstant. Og det vil sige, at hvis en side i trekant ændres de andre sider i trekanten til lige så meget. Det kan skrives på den her måde. Cos A B lige med C lige med sin A over A. Ja, og så for eksempel kan vi lave jeg skal ikke tænke om. Okay, hvis vi tager de her trekanter og fjerner dem fra hinanden, sådan så der er en lille trekant, og så tager vi den sådan, så vi har taget den lille trekant ud af den anden trekant. Skriver lige deres mål. C, A, B. Husk lige at forklare, hvad det er. Ja. Du kan. Så for eksempel, for at finde ud af forholdet til de her to, så kan vi sige 1 over C, som er den her og den her side, de er sådan, de er ens på en eller anden måde.
Vi lige med 1 over 3,3 fordi vi ved, at C er 3,33. Og det er lige med 30%. Så den her trekants forhold er 30% mindre end den her trekant. Og det vil sige, at de her sider er, det er det, vi har regnet ud. Men det vil sige, at de tilsvarende sider, der er det helt samme. De er også, altså den her side er også 30% mindre end den her side. Så hvis den vokser, så vokser S, ikke? Og vi kan finde cos A og sin A ved at forkorte den her ligning. Okay, så hvis vi skal finde cos A, så fjerner vi det her, så den ser sådan her ud. Og for at finde cos A, skal vi det til at stå alene, så vi ganger med B på begge sider. Så vi får så er vi ganger med B på begge sider. Det bliver cos A og ikke minus. Cos A er lig med C. Og B, det er så den hosliggende katete, og det er den hypotenusen. Ja. Og vi gør tilsvarende, hvis vi kan finde sin A, så fjerner vi bare den anden del af ligningen. Godt lige skrive det op. C er lig med sin A over, og så ganger vi med begge sider. Så ganger vi med A på begge sider for at få sin A til at stå alene. Så det går A lige og så er det her den modstående katete, og det her det er stadig hypotenusen.